Jamen, vi står nu oven på sådan en lektion-majtasker her. For lige at vise, at adgangen til korntanken, den er blevet væsentligt forenklet her. Og man gør det ved at vippe op her. Så har vi fået en trin op her. Og så er vejen op over her. Og så ned ad en trappegang, der er i korntanken. Men vi stiger ned her. Der er håndtag at holde fat i her. Og så har vi vores fine trap ned her. Sådan, at vi kommer hele vejen ned i tanken her. Det, hvis man har kørt med lektion tidligere, og skulle arbejde med at ændre indstilling af de her bundskodder, så vil man opdage, at de traditionelle, hvad vi har haft, de er væk, og justeringen af dem er flyttet over i en splitbolt, der sidder herovre. Og det er simpelthen blevet sådan, så det, vi tager vores ringsplit af her, trækker bolden ud, flytter op. I igen. Og så er vi kørende på rigtig nem vis.